Her ser vi gruppe 4's version af WebDocs Feature Request, og vi kan lige starte med at logge ind, som vi gør heroppe, hvor vi så får den her side frem via SSO, hvor vi logger ind, og så er vi logget ind her. Så kan vi se, at vi har det her form for filter, hvor vi har All Post, In Progress, Under Review og Implemented, og hvis man trykker rundt i dem, så får man så de forskellige posts. Så kan vi også oprette en post. Vi kalde den er en test og testpost. Sådan. Og så kunne vi jo med fordel lige søge på den her post, så den kommer simpelthen frem her. Og så vil jeg lige vise vores database. Logger vi ind her. Og så har vi vores database. Og vores collections. Og her kan vi så se både vores comments, men vi kan også se vores posts herinde. Hvor alle dem, der ligger der i forvejen, har været. Og så kan vi se, at den, jeg lige har oprettet, den ligger hernede. Og så har vi selvfølgelig også herude, der kan man se de posts, som er blevet lavet fra den her bruger. Og hernede, der kan vi så se den, jeg lige har lavet. Hvis vi går ind her, så kan vi også skrive en kommentar. Se en god post. Kommentere den her. Og så kan man så se, at der er en kommentar her. Den kommer så hernede. Og så har vi heroppe har vi sådan en toggle. Lige nu er jeg ikke admin, men hvis vi slår den til, så er jeg. Så får jeg mulighed for at slette en post, og fordi den her jo ikke rigtig passer ind, så sletter vi den. Så opdaterer vi lige, og så skulle den gerne være væk, og det er den også, og man kan heller ikke se den hernede. Yes, det var vores